Hvordan er der at være med i dag? Det er sådan meget sjovt ud, og det regner sådan rigtig meget. Det er dejligt, at der er sådan nogle aktiviteter for skolerne, sådan at man kan komme ud. Men det er selvfølgelig ærgerligt, at det skal regne i dag. Det gjorde det også sidste år. Ja, det er lidt uheldigt. Hvordan er det gået med de discipliner, I har været med til? Jeg synes, det går meget godt. Ja, indtil videre er det gået ret godt. Ja, kommer der. Vi ser, hvad det går. Hvordan tror I, I kommer til at placere jer? Altså, vi har lige fået at vide, om min klasse de ligger på øverst, og så ligger de lige om bag os til at komme til Aarhus. Så ja, der er også en lodtrækning, så det, hvis de vinder, så kan det være, at vi vinder en lodtrækning. Men jeg håber, det kommer til at gå godt.